Hej så alle sammen, og velkommen til den her video. I dag skal jeg lave en ny serie, som jeg vil starte på kanalen, som hedder Top 6. Og i dag bliver det en top 6 poser. Jeg har ikke prøvet at lave en top 6 før, men det er en ny serie, jeg vil starte. Så jeg synes bare, vi kan komme i gang. Og den første, jeg har, er den her rigtig flotte Hunky Møller pose. Og hvis I ikke ved det, så er det en BH-pose. Jeg fik den af min mor. Der var ikke en BH i, men jeg fik den af min mor. Og jeg synes bare, den er rigtig flot, fordi logoet er rigtig flot, og farverne. Og så er den stor, og der kan være meget i, og sådan noget. Og så står der Shop 24/7 online. Og jeg synes bare, den er rigtig smuk. Og inden jeg kommer for godt i gang med at vise alle poserne, er det ikke i rækkefølge, jeg har dem. Jeg har dem bare sådan alle sammen top 6 på første plads. Ja. Og den næste pose, jeg vil vise jer, det er en Abercrombie pose. I kender nok alle sammen Abercrombie. Det er faktisk ret sjovt. Jeg fik den her trøje, jeg har på fra Abercrombie, i den her pose. Ej, det er faktisk ikke så sjovt. Det ved jeg ikke. Men der står bare Abercrombie & Fitch. Og det er bare den her lille størrelse. Og så står der bare Abercrombie og deres Facebook-side og Instagram-side nede i bunden af posen. Og jeg synes, posen den er rigtig flot, fordi både hanken, den er rigtig sådan snorhank, og så er den bare sådan rigtig neutral og flot. Og den næste pose, jeg vil vise jer, den kender I alle sammen. Jeg vil vædde med, at I alle sammen kender den. Og det er en normal pose! Den er rigtig... Altså, jeg kan bare rigtig godt lide farven på den, og så står der normal. Og så herom står der billige varedyreposer. Jeg er unik. Altså farven, ikke? Farven. Prøv lige at se. Den er bare så flot, farven. Og så er den bare sådan rigtig flot her, og så er den sådan talebobler og en mand. Og ja, den er bare rigtig flot. Og så har jeg endnu en af de der hankeposer. Eller de der, hvor man kan sådan en bund i. Og det er den fra The Body Shop. Body Shop. Den er bare sådan rigtig flot også. Jeg kan også godt lide deres logo og sådan noget. Og det er sådan hank igen, og så står der 100% bla bla bla. Og så, ja, og så står der bare, den er bare rigtig flot. Og så er der sådan dejligt meget plads nede i, ligesom de andre og sådan noget, ikke? Og så, ja, videre til nummer 4. Nej, nummer 5. Nummer 5. Nej, nummer 5, ikke? Men de er ikke i rækkefølge. Det må jeg huske, ikke? Og det, jeg handler ikke i den her butik mere. Jeg har bare posen, fordi jeg synes, den er flot. Den er rigtig sød. Prøv at se. Det er Marie Marolle. Jeg havde så meget tøj fra den, da jeg var barn. Så er det sådan over i, at der er en Mariehøne. Og så er der bare sådan en stor Mariehøne her. Den er ikke flot. Og så er det samme på den anden side. Og så er den bare sådan helt neutral, hvid. Og så er der den der flotte Mariehøne. Ej, jeg synes, den er så flot. Skal vi lige tælle? Den er 5 år. Den er 5 år. 1, 2, 3, 4, 5. Jeg har faktisk lært så mange prikker, som den har på ryggen, af den gammel. Og så den næste, ikke? Det er en gigantpose. Det er en gigantpose. Kan I gætte, hvilken butik det er? Nej, kan I nok ikke. Det er Bad Girls og Bad Boys. Så her, der er den sådan en lilla en, hvor der så står Bad Girls her på. Bad Girls står der. Der. Og så bagved, så er den blå. Så her er den lilla. Og så er den blå her. Og så står der Bad Boys. Og Bad Girls. Og mig og mor snop shoppede helt amok derinde forleden dag. Jeg synes bare, at den pose er så flot. Prøv lige at se, den er gennemsigtig. Gennemsigtig. Så her er den lilla, og her er den blå. Jeg synes, den er så flot. Og så elsker jeg tøjet for Bad Girls og Bad Boys. Min lillebror kan godt lide Bad Boys, og jeg kan godt lide Bad Girls. Så min mor, hun kan shoppe 2 gange på et sted. Ja,
Og lige en lille disclaimer, der kommer til sidst. Eller jeg ved ikke. Og den her poserne, de er ikke blevet sendt for... de er ikke blevet sponsoreret. Det er tingene, jeg selv har været ude at købe i butikkerne, udover lige den her Honky Møller pose. Ja, men vi ses i min næste video. Husk like, kommenter og abonner. Så ses vi en anden gang, ikke? Hej!